Hej alle sammen og velkommen til min kanal. I dag skal vi se, hvordan vi laver en rigtig lækker jordbær cheesecake. Den er simpel, nem, no bake. Jeg synes bare, vi skal komme i gang. Jeg har smeltet noget smør bagved i en gryde. Og her der har jeg en mini-hakker, I kan have sagt en monfu-processor, hvor jeg kommer til at køre nogle kiks igennem, indtil det har konsistens ligesom sand. Skal den smeltede smør ned i kiksesandet. Og bare et godt mix. Jeg har en springform klar, og jeg har kommet lidt kageplads i, bare for at gøre det nemmere at få kanten her af, når cheesecake den skal serveres. Du kan selvfølgelig også sagtens bare bruge bagepapir, der er klippet til, og sat langs kanten rundt. For lige at få bagepapir til at klistre fast, så kan man lige komme et par dråber vand eller en lille smule af cheesecake mixet på her, og så kan man ligesom sætte bagepapiret fast. Men i med min kiksemix her. Så tager jeg et glas og får trykket bunden godt ned, helt ud til kanterne. Sådan der. Den her, den stiller jeg på køl, mens vi laver cheesecake-cremen, for så kan bunden lige få lov til at sætte sig. Her i gryden, der har jeg frosne jordbær, og de skal bare have et godt opkog, indtil de er bløde nok til, at jeg kan mose saft ud af dem. Hælder lige lidt over en si først, og så tilføjer jeg det andet bagefter. Koldt vand her, og jeg er ved at komme husplads i, og der skal det bare lige ligge blød i cirka 5 minutter. Jeg kommer op i enkeltvis, så de ikke klister sammen. Hvis de gør det, så tager det længere tid for dem om at blive bløde. Sådan der. Så skal det bare lige stilles til en side. Fløde, det skal jeg piske lidt stift. Sådan der. Flødeost, det skal være flødeost neutral, og det skal ikke være light. Helt almindelig flødeost. Sukker, og så skal det lige piske sammen. Sådan der. Kommer fløden over i. Og så skal det bare lige piske sammen, og det er også derfor, at det er vigtigt, at fløden ikke piskes for meget til at starte med, for den bliver altså lige pisket en del her, og samtidig når vi skal have jordbæren i os. Så har jeg min husplads her. Sørg for, at alle blade er med. Jeg skal lige op i mit jordbærmix. Det eneste, jeg skal gøre nu, det er at lune det her meget, meget lidt. Bare lige indtil huspladsen den er helt smeltet. Det gør jeg bare lige her bagved. Og så vender jeg tilbage. Tilføjer lige halvdelen. Skynder mig at få pisket rundt. Ikke sørge for at få kanter og så videre med, så der ikke ender med at være husbladsklumper rundt i. Så det sidste i. Og pisk igen. Så skal det bare i min form her. I med det hele. Jeg har
hamrede lige lidt, så den kunne få lov til at klatre ud i top. Nu skal den på køl i mindst 4 timer, så den kan få lov til at sætte sig helt. Jeg skal bruge cheesecake i morgen, for den skal med mig i sommerhus, så hæng endelig ved her i videoen, så viser jeg til sidst, hvordan den kommer til at se ud, hvor den bliver pyntet og bliver taget ud af formen. Jeg håber, I har nydt videoen her og opskriften, og som sagt, alle ingredienser, link til opskrift og blog, er nede i beskrivelsesboksen. Jeg håber at se jer alle sammen igen snart.